Kan du se, hvad jeg sagde, Janne? Og den vil du smide på lossepladsen. Angående vores gamle computer, ikke? Ja, jeg skal nok lige få kigget på den. Det er nok bare en sikring. Ja, nej, men det er mere fordi... Ja, skal bare have en tur med skruetrækkeren, så har den garanteret 10 år mere i sig. Jeg har allerede bestilt din nye computer. En ny computer? Åh, det går galt! For helvede, Janne, nogle store penge nu af mig. Rolig Luffe. Du får en HP med 750 GB harddisk med prisgaranti. Den er din for kun 149 om måneden. Ring 8x8, så kommer Peter. Sådan der, jeg sagde jo, jeg kunne fikse den. Ah, for helvede! Den kan støge!